Velkommen til Jagten på Kort, episode 1. Jeg har i dag fundet 2 book-offs uden for Tokyo centrum, som jeg vil besøge. Uden for centrum er der ofte chance for sjældnere kort samt bedre priser. Du undrer dig måske over, hvad book-off er, men det er en japansk genbrugsbutik, som har alt. Vi skal dog på lidt af en rejse for at finde vores første butik. Den første butik befinder sig ca. 50 minutter væk fra centrum. Butikken er dog relativt tæt på stationen. Den første butik var dog ikke en succes, da det var en book-off designerbutik, og derfor ikke indeholder kort. Butik nummer 2 befinder sig 30 minutters gang væk. Lige et hurtigt pitstop i Lawson. Og selvfølgelig skal vi have en Mitsuya Cider. Og der fandt vi Holger. Så ankom vi til butik nummer 2. Butikken har et relativt lille udvalg af kort. Priserne er dog bedre, end hvad jeg har set i andre butikker. Og de har flere kort, jeg ikke har set før. Og som I kan se, har butikken alt fra enkeltkort til starterdæk til kortbeskyttelse, figurer, spil, alt. Der er et kæmpe udvalg af mangaer. Der er mange forskellige guidebøger. Der er gamle retro-spilkonsoller og alverdens spil til. Du kan også købe dig en brugt Switch. Og selvfølgelig er der også et stort udvalg af Switch-spil. Så blev der handlet. Nu går turen mod nærmeste togstation. Og turen tager os igennem en bambusskov. Jeg købte forskellige kort og spil. Jeg kommer til at skrive både den pris jeg har givet, samt den europæiske markedspris. Den europæiske markedspris, den finder jeg på cardmarket.com. Tak fordi I så med i Jagten på Kort.